fordi du ikke spillede engang. Hvad sker der? Hvad sker der med de pokestops? Det er jo helt sindssygt. Shadow Mewtwo. Var det vildt. 100% lucky, best buddy, maxet, taget hele vejen. Bedste Pokémon i min Pokédex. 4512 CP. Jeg kan lige overleve Frenzy Plant. Kan jeg få en Ice Beam af? Bruger han et skjold? Bruger han ikke et skjold? Bang, han bruger ikke et skjold. Yes, hvor det er vigtigt. Hej med jer. I morgen, lørdag den 9. oktober, der har vi Duskull Community Day. Og det bliver super duper fedt, fordi vi har 3 gange fangst starters. Det er rigtig, rigtig bonus, så der skal godt nok grindes noget pulver. Og den her gang er jeg lidt ekstra forberedt, fordi jeg har simpelthen lavet mig en stikordsliste. Jeg har lavet nogle noter til mig selv herover, for jeg synes altid, der er et eller andet, jeg glemmer i min Community Day Guides. For eksempel glemte jeg sidste gang at fortælle, hvor jeg spillede hen. Så det kan jeg jo passende starte med at sige her. Jeg fortsætter med at spille i Sogårdsparken, som jeg indtil videre har gjort, og som jeg plejer. Så strøbede Sogårdsparken 11-17. Hvis I har lyst til at komme og være med, skal I være ganske velkommen til. Men inden vi dykker for meget ned i Duskull Community Day Guiden, så vil jeg lige fortælle noget, der foregår i næste weekend. Fordi der er jeg med. Jeg er inviteret med som content creator til et stort LAN party over i Fredericia. NPF, som foregår den weekend. Vi skal give den super duper gas. Vi skal være rigtig nørdede med en masse computere. Men lørdag den 16. oktober, så altså lige midten af det hele, der skal vi ud og spille noget Pokémon. Og vi er så heldige, at vi har en park i nærheden. Nu skal jeg vise jer et kort med noget info, jeg har lavet til jer. Så oppe til venstre, der har vi Messe C i Fredericia, som er det område, vi spiller LAN party og computerfest hos. Og så nede i bunden til højre, der har vi Fredericia station, hvis I mangler et sted til lige at finde ud af, hvorhenne i Fredericia er det egentlig, vi er. Og så Masby Legepark hernede, lige ved siden af, er der, vi kommer til at spille Pokémon. Og jeg har lavet nogle tidspunkter, der er lidt gamer-venlige, fordi vi er jo til NPF og spille computer, og nogle gange til klokken meget sent og møg om natten. Så jeg tænker, at vi mødes uden foran hovedindgangen ved Messe C 11.30, så kan vi alle sammen være med. Og måske, hvis der er nogen af jer, der kommer lidt langvejs fra, skal I ikke op klokken 6 om morgenen for at være med. Hvis der er nogen af jer, der kommer så langt fra, langvejs fra, der, jeg har haft nogen af jer, der har taget nogle lange ture for at være med til noget meetup og spille noget Pokémon. Så det er planen, vi mødes 11.30 uden foran hovedindgangen. Så chiller vi, snakker og hygger lige i et kvarters tid, og så går vi sammen 11.45, sådan cirka, ned imod Masby Legepark, hvor jeg så regner med, at vi er omkring klokken 12. Måske 5 år, 10 år, hvis vi er lang tid om at gå, eller hvis vi hygger for meget, inden vi tager afsted. Men cirka omkring kl. 12 er vi nede, og så spiller vi en masse Pokémon til en halv, tre stykker. Går ud fra, og vi tager et fælles spillet til slut. Vi hygger med at fange nogle bosser, håber jeg. Måske der er nogle raids derovre med nogle Giratinas, det kunne være rigtig nice. Ellers så fanger vi nogle Pokémon, vi svinger nogle stops, vi spiller måske med hinanden, vi spiller måske lidt imod hinanden med noget PvP. Det skal nok blive rigtig hyggeligt og rigtig fedt, det er jeg helt sikker på. Vi har Menu og Netto lige i nærheden, hvis ikke der er nogen af jer, der har en madpakke med. Eller hvis I hellere vil over at købe noget. Og vi har toiletter inde i Masby Legepark, så det er et rigtig godt sted. Jeg har spillet sammen med jer den... Jeg kan ikke huske, hvad det var, men det var også oktober selvfølgelig. I 19, der spillede jeg Community Day, Trapinch Community Day, sammen med jer. Så hvis I finder det billede her, søger efter Trapinch Community Day, så kan I se, hvordan det har foregået. Der var det temmelig crazy, fordi det nemlig ramte oven i en Community Day. Det gør det dog ikke den her gang. Der er det i morgen, der er Community Day, og så er det næste lørdag, at vi spiller MPF. Så lidt mere afslappet, lidt mere hygge den her gang, går ud fra. Men det bliver bare en fordel, så ikke vi skal stresse rundt efter en masse Pokémon. Vi har god tid til at hygge, snakke, tage billeder og spille mod hinanden, bytte Pokémon osv., når vi skal ud og give den gas næste lørdag. Så det kunne være fedt, hvis I har lyst til at være med. Så lidt meetup-agtigt, ud at spille Pokémon, ud at hygge sådan en hel masse. Og så vender jeg tilbage til NPF bagefter og giver den gas i løbet af weekenden. Der kommer sikkert en ekstra livestream, så jeg streamer fredag, som jeg plejer, altså på næste fredag. Jeg streamer også i dag. Men ellers så kunne jeg forestille mig, at der kommer en ekstra stream i løbet af lørdagen på et eller andet tidspunkt. Yes. Tilbage til Community Day-guiden. Og vi har Duskull, som er en forholdsvis... Der er ikke lidt kedelig Pokémon, men dens udviklinger og dens shiny for den sags skyld er ret spændende, fordi den bliver sådan helt rød. Det er en mega, mega nice shiny. Og Dusclops er ret interessant i PvP. Dusk Noir slår meget hårdt i PvP, men er en sindssyg glaskanon. Nu får den så det mest hårdslående spøgelsestype angreb, så nu er det en glaskanon, der måske er tæt på at gå one-shot de forskellige ting.
skal bare lige være opmærksom på, at den kan også selv blive one-shotet, hvis den får en eller anden mørke type angreb i ansigtet. Eller hvis den kæmper mod sig selv, og man ikke shielder Shadowborn, så farvel. Farvel Dusknoir. Så det er rigtig cool. Tre gange fang starters. Det er vigtigt, at I får ryddet op i jeres Pokédex, og I har masser af bolde, så ikke I skal bruge så meget tid på at rende og rydde op, imens I spiller. Fordi I er interesseret i at have en starpiece på, bare fang det ud af, få masser af starters. Og hvis I er super crazy ligesom mig sandsynligvis at spille i alle 6 timer fra 11 til 17, så er der en god chance for at få på den anden side af 300.000 starters. Jeg kan faktisk ikke huske, om jeg har ramt en halv million på en community dag. Men det er temmelig crazy. Så fanger man rigtig, rigtig mange Pokémon. Så rigtig mange starters, der er nok til at power Pokémon op, eller gøre nogle Pokémon klar til PvP. Det kan blive rigtig, rigtig nice. Det er vigtigt, at I finder afsted med en masse Pokestops, fordi I kommer helt sikkert til at løbe tør for bolde, hvis ikke I kan svinge nogen undervejs. Og så en ting, jeg ikke har pointeret så meget i de andre guides, men som jeg synes, at der er for lidt, der snakker om, det er, at faktisk er eventet ikke slut klokken 17. Fordi man kan udvikle frem til klokken 19. Og i det tidsrum, der er det vigtigt, at I udnytter det en lille smule. Find en kammerat og spille sammen med bagefter også. I behøver så ikke at være ude at spille, fordi I kan bare sidde og bytte derhjemme, eller i bilen på vej hjem, eller lige cykle hjem først, og så bytte der. Fordi I kan jo stadig lave trades, I kan stadig lave lucky Pokémon, I kan stadig få nogle rigtig gode, imens I bytter, og så stadig få udviklet inden klokken den er 19. Så en ekstra pointe, jeg lige vil lave, fordi det er det, jeg gør, når jeg tager hjem. Så tager jeg hjem til typisk min far, og så laver han noget mad, og så sidder jeg bare og bytter med vores to telefoner, imens han fikser noget mad. Og så får vi som regel en 3, 4, 5, nogle gange flere lucky Pokémon, og der er okay chance for at få en, der er rigtig, rigtig god. Og så kan du lave en rigtig god en og køre op. Ikke fordi lige præcis Dusknoir, som vi har den her gang, er sådan den mest spændende 100%. Der er mange andre spøgelses Pokémon, der gør det bedre. Men sådan generelt ting til Community Day er en ret god idé. Og så lige få udnyttet noget af den sidste tid. Få byttet nogle Pokémon, få lavet nogle Luckys. Og så få udviklet en af Luckysene med højt attack eller sådan noget. Og få det her specielle angreb. Fordi Shadow Ball, det er et rigtig, rigtig stærkt angreb til Community Day. Ellers så proceduren kender I efterhånden til Community Day. Der er tre timers incense, der er 3 timers lumoduler. Vi får en boks med en masse bolde, noget incense og noget starpiece. Og en lead charge TM, så faktisk en rimelig god boks den her. For et par lommepenge kan du købe en lille historie, hvor du får nogle ekstra Duskull. Du får sikkert en Dusknoir, der er udviklet. Du får nogle, kunne jeg forestille mig, at de her Cinnamon Stones, du skal bruge til at udvikle hele vejen til Dusknoir. Der kommer til at være noget research, vi alle sammen får, kan jeg se, hvor de siger, at vi får 4 sten. Du kan blive photobombet 5 gange, og være heldig, en af dem er en shiny. Der kommer til at være en gratis kasse med 30 Ultra Balls i. Så hvis ikke I har så mange bolde, så kan I få en lille smule hjælp af spillet. Men husk, 30 det er ingenting i forhold til de her mange hundrede Pokémon, som forhåbentlig skal fanges i tidsrummet 11-17. Duskull, vi har set den i shiny. Den er rød. Men når vi skal fange den i det vilde, så skal vi kigge efter level 30. Så en level 30, 100% Duskull, er 605. Ikke det sværeste tal at huske, faktisk 605. Hvis den er weather boosted, så er den 35, så er den 655. Det var faktisk forholdsvis nemt at huske. Så noget 6-taller og nogle 5-taller for at huske nogle 100%'er. 605, ikke weather boosted, 655 weather boosted. Og når vi får den fra opgaver, så får vi den i level 15, så får vi den i 302. Heller ikke det sværeste tal at huske faktisk, men hvis vi går efter 100%, igen, det er ikke super vigtigt med den her. Det er mest en PvP-Pokémon, og det er faktisk mest mellemstatet, vi skal bruge i PvP. Det kan jeg vise jer her. Hvis jeg går i Great League og søger efter Dusk, så har vi Dusclops som Shadow eller ikke Shadow, der ligger her og klarer det rigtig, rigtig godt med nogle forskellige punches. Jeg håber virkelig, det er lidt kort varsel, hvis de skal nå at ændre det nu, men jeg håber virkelig, at Dusclops, altså mellemstatet, får Shadow Ball også. Det gjorde de med Porygon. Jeg kan ikke huske, om de gjorde det til community-dagen, eller om de bare fortalte, at nu kan mellemstatet også få det. Fordi det er faktisk Dusclops, der er mest spændende, i hvert fald i Great League. Fordi den umiddelbart bliver mest tanky, den bliver powered godt op af. I kan se, den ligger i top 200, hvorimod fuldudviklingen Dusknoir uden for top 500. Mindre fordi den er en helt syg glaskanon. Og derfor Shadow Ball, så kan den bare burst et eller andet i stykker og gøre rigtig, rigtig, rigtig meget skade. Så det er sikkert sjovt at spille med. Jeg ved ikke, hvor god den er, når den ligger i 500 plus. Så uha, en endnu mere skrøbelig Horndar eller Gengar, hvis I har prøvet at spille med nogle af dem i PvP. Men de slår vist også en lille smule hårdere.
Så ja, vi har faktisk, den ligger hernede. Jeg ved ikke, hvorfor jeg har dem begge to frem. Bum, væk med det. I Ultra League, der har vi kun mulighed for at kunne spille med, med Dusk Noir. Det var der, jeg havde den liggende. Jeg troede, det var Great League, jeg havde liggende. Det var Ultra League, jeg havde liggende. Dusk Noir, og den er også ikke helt fantastisk til Ultra League. Den er alt for skrøbelig, men dog en del højere op i, i ranking. Og der skal være en XL Pokémon, så jeg håber, de fleste af jer er level 40. Eller i hvert fald er tæt på efterhånden, sådan så I kan få noget XL Candy. Jeg mener godt, at I kan power den rimelig højt op, uden den skal være level 40, eller uden den skal være med XL. Men den vil blive en smule mere tanky, hvis I power den op med XL. Fordi så kan man skrue lidt ned for noget af attacket, og så kan man power den op noget mere. Og så får den mere defense, fordi den er utrolig, utrolig skrøbelig. Så I har lyst til at prøve at XL den en lille smule ned med noget attack, så er der plads til noget mere forsvar, for ellers så bliver den bare deleted, hvis der er et eller andet, der rører den i PvP. Men Shadow Ball, som jeg snakkede om tidligere, det bedste spøgelsestype angreb, faktisk på to forskellige måder. Det er både det angreb, der skader mest, det er også det angreb, der skader mest per energi, du bruger på at lave angrebet. Så det er et virkelig, virkelig stærkt angreb i PvP. Det er et nuke angreb, det siger bare farvel, når der er et eller andet, der bliver ramt med en Shadow Ball. Medmindre vi snakker super duper tank i Pokémon eller i Master League, hvor man som regel godt kan overleve. Men Shadow Ball, det er meget, meget tilfredsstillende at lande en Shadow Ball i PvP, for det fjerner bare 70-80% af de fleste Pokémon, og der er også en del Pokémon, der rent faktisk bliver one-shot af en Shadow Ball. Og jeg kunne forestille mig fra Dusk Noir, som har forholdsvis høj attack stat, at det bare siger slam bam. Den er selvfølgelig også høj defense, men høj attack stat, specielt når du leger med i Great League og Ultra League, så kommer det altså til at gøre rigtig, rigtig nas. Så måske faktisk Haunter og Gengar stadig skader mere end Dusk Noir, men det her defense vil gøre, at nogle ting skader mindre på Dusk Noir. Okay, nu er jeg lidt nysgerrig. Nu prøver jeg lige at køre Gengar på den og se, hvad der sker her. Så Gengar hernede af har væsentligt højere attack. Okay, så det er ikke helt så skrøbeligt som Gengar og Haunter. Men okay, interessant nok. De har også Shadow Ball, Gengar og Haunter. Så de kan gøre rigtig, rigtig nas. Men en anderledes måde at gøre det på, og de har så ikke gift-typ. Dusk Noir er vist kun spøgelses-typ, så vidt jeg kan huske. Så ikke noget med at være svag over for Psychic. Du kan rent faktisk, jeps, den er kun spøgelses-typ. Du kan rent faktisk skifte den ind på en Psychic, som hvad hedder det, Hypno for eksempel, der er rigtig brugt rigtig meget i Great League. Det kan Dusk Noir give den rimelig godt gas med. Og den har Hex, hvilket er et rimelig godt angreb. Så Hex, og den kan bait med Omnius Wind, og den kan køre Shadow Ball, den kan køre Dark Pulse. Det kunne godt blive interessant. Okay, det blev en lille anelse mere interessant, end jeg havde forventet der. Fordi den har faktisk også et bait-angreb. Super duper nice. Så når vi kigger på PvP-IVs, så har jeg lige taget Dusclops først, så altså mellemstadiet. Den skal i øvrigt også bruge XL i Great League, fordi du interesseret i at køre op omkring level 45, så du skal ikke bruge alle de der 296 nødvendigvis for at lave en Dusclops i Great League, men du skal alligevel bruge en, hvad er det, en 150 stykker deromkring. Og så er du interesseret i, som vi plejer at kigge efter, når vi kigger PvP IVs, noget 0 attack, eller i hvert fald noget lavt attack, 1 stykker, 2 stykker, og så høj i de to andre. Og i det her tilfælde er det faktisk ikke 0-15-15, der er den bedste. Den ligger som nummer 10, så den er stadig rigtig god, men 0-11-15 er faktisk noget af det rigtige her i Great League. Og så er der 0-13-14, 0-15-13, 0-14-15, så er sådan nogle stykker med lavt attack, 0 attack for den sags skyld, og så højt i HP og defense. Så til Ultra League har vi den ikke her. Der har vi Dusk Noir, fordi at Dusclops kommer ikke højt nok op i CP til at lege Ultra League. Så der kører vi Dusk Noir, og der er den skal kun level 24, så den ikke power særlig meget op. I ville sandsynligvis kunne finde en i det vilde, I ikke engang skal bruge nogle ressourcer på at power op til at få i Ultra League. Er det ikke Great League, det jeg kan se? Great League skal den ikke power særlig højt op. Ultra League, der skal den power op med XL. Den skal faktisk stort set power op hele vejen, kan jeg se. I hvert fald hvis I leger med en, der har super lavt attack, så er den bedste, den rang 1, er faktisk 0, 12, 14, og så er den kørt hele vejen op og best bodyet. Det ved jeg nu ikke, om jeg vil anbefale til Ultra League. I er interesseret i at køre best body på en Umbreon, eller en Galvantula, eller en Skarmory, Stunfisk, nogle af dem der. Så jeg vil anbefale for eksempel rang 2 her. Det er faktisk 0, 15, 15, lidt sjovt, som er level 50, powered hele vejen op uden best body, og ligger på 24, 92. Hvis I synes, det er tilfredsstillende at have tæt på, hvad hedder det, 2500, så vil jeg måske anbefale nummer 5, der er 1, 13, 15. Vi kan selvfølgelig ikke sidde og vælge, hvad for nogen vi gerne vil have til PvP, men I ved, at vi skal kigge efter 0 attack, måske 1 attack, rigtig, rigtig højt i de to andre, så er vi ude i noget af det,
rigtigt. Ellers så klikker jeg direkte videre ultra der. Det tror jeg, jeg gør. Jeg klikker direkte videre til ultra med den anden. Ja, det gør. Så jeg behøver ikke den sidste note her. Så fik vi snakket om PvP IVs. Så der er god mulighed for at kunne få en masse starters. Der er god mulighed for at kunne lege lidt med noget PvP. Jeg tror, at Dust Clubs måske bliver den sjoveste, også fordi den er sådan helt vildt rød. Og så har den de her forskellige punches og forholdsvis tanky i Great League. Jeg har fortalt, hvor jeg spiller hen, så hvis jeg kigger på checklisten derovre, så tror jeg sammen, at vi er færdige nu. Så hvis I synes, det var fedt med en Community Day guide til Dusker og lidt meetup i næste weekend. Jeg håber, der er nogen af jer, der har lyst til at komme og være med og spille noget Pokémon. Så stik videoen her et like, hvis I glæder jer, enten til morgen eller til næste weekend. Ellers så, hvis ikke vi ses i næste video, så kan det være, at vi ses i weekenden eller i næste weekend eller på livestream twitch.tv/GoJesper onsdag og fredag. Ellers så ses vi bare, som vi plejer, i næste video. Hej med jer. 3, 4, 5. Catch. Åh, så kan jeg lade det. Så kan jeg lade det. Get wrecked. Jeg tror desværre, jeg vinder alligevel. Dø, din dumme drag. Please. Nej.